I denne videoguide vil jeg gennemgå, hvad et rabatlink på Kampayas hjemmeside det er, og hvordan du får det til at virke. I rabatlinksene der tager vi kun 10% i kommission, og du vil selv få 90% af lejeindtægten. Det er noget, du kan bruge til at sende til venner, familie, bekendte eller folk i Facebook-grupper. Men det kommer jeg videre ind på i videoen her. Det første du kan gøre, det er at logge ind på Kampayas hjemmeside på din profil og trykke ind på dit hus. Har du flere forskellige huse, så tryk ind på hvert hus for at oprette disse links. Når du er inde på huset, så går du under punkt 9, som hedder rabatlinks, og her vil du få vist denne fane. Til en start der er den bare som standard sat på de her 10% i kommission, og der er ikke lagt nogen ekstra rabat oveni. Hvis du blot ønsker de her 10% i kommission, så trykker du bare opret link, og så kan du sende den herfra. Så vil der komme sådan en lille fane her frem, hvor du bare trykker kopier link og sender det til, hvem end du ønsker at sende det til. Når du har sendt det afsted, hvis det er for eksempel en fra en Facebook-gruppe, som du ikke kender, og du ikke ønsker, at de kan kunne bruge linket igen, så trykker du deaktiver, og så er linket ikke brugbart mere. Hvis du ønsker at give gæsterne ekstra rabat, så kan du gøre det i dette felt. Her har jeg for eksempel skrevet 10% rabat. Du kan give op til 99% rabat, så der er gode muligheder for ekstra rabat her. Hvis du indtaster rabatten her, så trykker du igen på opret link, og så vil der komme en ny link frem her, som du også kan kopiere. Og det samme gælder også her i forhold til, at du kan deaktivere det. Hvis du ønsker at udleje det til folk i Facebook-grupper, så har vi også over i vores højre side et link til Facebook-grupper, som du kan se her. Der er mange forskellige Facebook-grupper i sommerhusbranchen, så det er bare med at gå i kast og så finde nogle lejere derude. Hvis du har spørgsmål eller brug for hjælp til det her omkring rabatlinks, så er du altid velkommen til at kontakte vores husejerservice på husejer@kampaya.dk.